I dag så vil jeg lave en lille prank med Sigrid, og hun ved det ikke. Jeg har sendt hende ud for det. Så nok kalder på hende. Så. Sigrid! Ja? Kan du lige komme ind? Jeg skal lige sige hej. Stop! Okay. Back. Nej. Okay. Den går ikke op. Jeg holder øje. Sigrid, Jeg holder øje med dig. Sigrid, han vil lige være. Okay. Kom, vi går lige ned og sig hej. Og jeg skal lige forbi. Nej, kom så ned. Jeg skal lige forbi. Gider godt lukke døren efter mig? Gider godt lukke døren efter mig? Styr dig selv. Tak for lort. Tilbage. Ej, er tiden allerede løbet fra os? Hvad? Ej. Nå, men så må jeg nok hellere sige farvel, og vi ses. Du vil lige sige farvel, Sigrid? Farvel.